Det er jo tid til hvidvask. Hvidvask? Ja. Ja, altså det var forleden dag, der var jeg til fødselsdag, så fik jeg sådan en stor kop kakao, og tanken den var lidt lille, og så var det lidt varmt, og ja, så kom jeg til at spilde af min mave. Ja. Her. Ja, det var nogle bukser, jeg havde på, da jeg udspillede fodbold. Så tabte jeg min ene ørering, og så måtte jeg ligge og kravle rundt i græsset. Så fandt jeg den heldigvis igen. Heldigvis. Ja. Stop! Altså, når du vasker hvidvask, så må der ikke komme andre farver med. Okay, så tager vi denne her. Ah, det var min. Det var, fordi jeg fik sådan en stor skål suppe med sådan noget tomat. Og så kom jeg altså til at blive ret fjollet. Lige pludselig så jeg splat, så spildte en ordentlig klat. Ja. Men sådan er det tit, når tøjet det er hvidt. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Ja, sådan er det tit, når tøjet det er hvidt. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Så skal du bare lige tørre. Nå ja. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Så bliver det bare meget, meget let beskidt. Så er det færdigt. Ja. Så håber jeg altså ikke, det er også blevet meget langt. Nej. Se, hvor fin og flot og hvid og ren den er blevet. Ja. Lad os hænge den op. Ja. På en gul. Gul. Oh. Nej! Se, hvor fine og flotte og hvide og rene de også er blevet. Ja. Lad os også hænge dem op. Ja. Det bliver på en rød. Rød. Så er der bare denne her. Ja, det var jo min. Se, hvor fin og flot og hvid og ren den også er blevet. Ja. Lad os også hænge den op. Ja. På en grøn. Grøn. Sådan. Så fik vi vasket hvid vask. Ja. Ved du, hvad det betyder? Det betyder nemlig, at det er vasketid.